her, den stiller I trykket på til spulepumpen. Afhængig af hvor meget tryk vi har. Vi ligger omkring 100 bar normalt i det lager. Men det finder I ud af og justerer, som det skal være. Og den her, den står altid i. Så sådan er det. Vandpåfyldning har I toppen. Påfyldning til vakuumpumpen med vand og kølevæske er den hane derovre. Der er 200 liter. Det bliver aldrig skiftet. Nummer suger. Håndtaget der skal stå op. Så kan stamsugeren suge. Der åbner og lukker her. Slangerul. Ud. Ind. Der sidder et spjæld her, som man kan åbne, så man kan suge vand her. Det er bare så I har den mulighed også. Så det skal også være i orden. Okay. Når I skal køre i spulervand, så slår I den over her. Kun de to her. Så er den klar til spuler. Hvis man skal bruge den lille slang, så er det håndtaget foran. Skal man bruge den store slang, så er den håndtaget bagved. Husk altid at åbne håndtagerne, når I skal bruge spuleren. Nu er der åben. Igen bruger man sådan, når den står til det, så er det slangerul ud, slangerul ind. Og her der åbner man. Det er så enkelt som det kan være. Hvis man har sat den til at suge samtidig, det kan man sagtens. Og så slår man bare over på spul, så står den og suger, og man kan spule ved siden af. Og det er også en god ting. Filter er her nede. Det skal I rense en gang imellem. Det piller man af. Man lukker en hane indenunder, så piller man det af. Og så renser det. Pumpen skal I tjekke for olie. I må aldrig køre den tør for vand. I kan høre det lige så snart den går tør. Den må ikke køre ret lang tid uden vand, og så springer den i luften. Kontakterne heroppe, det er bare manuelle kontakter i stedet for fjernbetjeningen. Og så man kan køre slangerul her og åbne og lukke skydeventil. Hvis der er spørgsmål til mere, må I ringe til mig. Hej.